Den her praktik, den sluttede med et pænt lille afskedsbrev, hvor der står: tillykke med praktikken, Karl, men husk nu, man skal have et hit. Det her, kære venner, det er det tætteste, jeg kommer på et hit. Det er ikke lige det hit, vi kender fra radioen, men det er gået hen og blevet hit for mig i hvert fald, og et nummer, som har talt ind i mange menneskers liv, som ellers ikke har oplevet, at der er nogen, der har talt ind i det overhovedet. Så her kommer titelnummeret Superhelt. Jeg håber, det tager godt imod. Sparker lidt til døren nu, jeg åbner den og siger det som det er. Jeg prøver med et pænt godmorgen, selvom den jo er lidt svær. Tak som en inventor, jeg får det sidste på og gør dig klar. Vi øver os igen i morgen, sammen er det alt, vi har. Nøj, hvor er det svært at stå på siden af sit liv. Jeg vil nok aldrig helt forstå, hvad det er, du tænker på. Men når du skaber farver ud af drømme, ud af grib, kan du tegne hver en superhelt, du møder på din vej. Næste punkt på dagen, der skal snakkes lidt om, hvad vi kan og bør. Jeg vil det egentlig gerne, men er bange for, hvordan man gør. De sidder der med deres fine titler, de kan sige, hvad de vil. For når de går i seng, så er det mig, der står og retter dine til. Nøj, hvor er det svært at stå på siden af et liv. Jeg vil nok aldrig helt forstå, hvad det er, du tænker på. Men spiller vi et vennespil med flere punkter, kan du huske hver en superhelt, du møder på din vej. Din vej.